bamserpigerne. Ah! Og så herrene. Wow! Og så herrene i dag. Wow! Ja, det skal være sådan. Vi prøver lige pigerne igen. Ah! Ah! Og så herrene. Brrr. Brrr. Okay. Alright, så kører vi. 1, 2, 1, 2, 3, 4. Og jeg har lyst nu, må gerne komme ind her på ting. Det var ikke så meget. Nu skal vi have lidt gammel 60'er musik. I skal ikke være så bange for at komme ind. Vi spiser af. I kan sammen se hernede. Ja, der er en, der kommer ind. Kom nu. Lollipops. Jeg er helt tilbage, vi var små børn. Vi blev jo kaldt de danske Beatles. Det var sjældent, den er præcis. Og der skal I skulle synge med og vifte lidt med hænderne. Sådan. Og den lyder således. Mm.
sikkert den her. Close your eyes and I'll kiss you. Yeah.
og sige tak for, at I har haft så dejlig en publikum. I er bare det bedste. Vi vil gerne have lov at sige tak for denne gang. Og jeg håber, I kommer en anden gang og ser os. Vi kan sørge måske 10 minutter med, så vi kan ikke mere. Ha' det rigtig godt. Tak for i aften. Det var rigtig fedt.